Dette er historien om det glade blad. Det glade blad var altid glad. Det bedste, det glade blad ved, er at lege sne. Og vaske op. En dag var det glade blad ude for at gå en tur. Pludselig mødte der nogle grangrene. Hallo, hvorfor er du så grøn, mand? Hallo, hvor er du så lang? Ja, hvad sker der for dig? Det glade blad er ikke længere glad. Jeg er så ensom. Jeg har ingen venner. Der er slet ingen, der kan lide mig. Hej gladblad. Hvorfor ser du så trist ud? Det er fordi grangrenene siger, at jeg ikke er julet, og de driller mig. Det er jeg sørme ked af at høre. Men hør nu her. Der er ikke nogen, der er ens. Prøv at se dig omkring. Ingen af de andre træer ligner mig. Og jeg ligner ingen af de andre træer. Bare rolig. Det skal nok gå alt sammen. Tak, røde træ. Nu er jeg glad igen.